I det her gulstens parcelhus fra 60'erne bag ved mig, er der et helt almindeligt hjem, men om bagved, der er der noget, der er en hel del vildere. 300 meter inde i den her kalkstensbakke, der ligger en kæmpemæssig atomsikker bunker, hvor regeringen og kongehuset de skulle gemme sig og styre Danmark fra, når 3. verdenskrig brød ud. Anlægget består af 2 ringe, hvor der er en hel masse rum og plads til 350 mand. Der er 160 rum i alt, og alt i alt fylder det faktisk 5.500 kvadratmeter. Det er ikke kun regering og kongehus, der skal være her. Der skal også være en masse folk omkring dem. Militære rådgivere, forsvars efterretningstjeneste, folk, der laver mad, lægepersonale, sygeplejersker. Et helt minisamfund, som skulle kunne styre det store samfund, når atombomberne begyndte at regne over Danmark, og de sovjetiske tropper blev sat i land nede ved Køge. Et af de mest specielle rum er kongehusets rum, eller regentparret, som er det mest luksuriøse, der findes. Der sover man ikke i køjeseng og har eget bad og toilet. For alle andre var det en temmelig klaustrofobisk oplevelse at være nede i anlægget, når man holdt øvelser og forberedte en mulig krig. Men det er ikke længere et hemmeligt anlæg, og man satser på, at det bliver åbent for offentligheden på et tidspunkt. Det kan godt gå et par år endnu, før det er klar.